Halløjsa. Der bliver mere og mere fokus på det med at sigte med sin langbue eller recurvebue. Og jeg vil gerne vise en simpel måde, man kan lave en sigtepind, som faktisk er ret god til sådan en som den her. Og det jeg har tænkt mig, det er, at jeg har tænkt mig at bruge sådan en her. Dem kender vi godt alle sammen. Så skal jeg bruge noget sekundlim og noget dobbeltklæbende tape. Og så et stykke læder, som det her. Og det jeg starter med, det er, at jeg tager sekundlim her. Og så giver jeg lige den her pind her noget sekundlim her. Fordi den er jo firkantet, den der. Og så tager jeg simpelthen og det her stykke læder, der ligger her, så sætter jeg den der på. Fordi sekundlim og læder, det går godt sammen. Det limer ekstremt godt på læder, sådan noget sekundlim der. Sådan. Så sidder den rigtig godt fast der, faktisk. Det her stykke læder her. Og det der er med, det er jo, at man får den der røde prik. I stedet for bare at have en pind, så har man den røde prik. Og grunden til, at jeg bruger et stykke læder her, det er jo fordi, at det er fleksibelt. Så hvis nu ens bue, den runder her, eller er lidt ujævn og sådan, så kommer den her jo til at tilpasse sig. Så tager man bare det dobbeltklæbende tape og taper den her på, der hvor det passer. Der findes jo forskellige slags af det her dobbeltklæbende tape. Den her jeg lige har fat i her, den er jo ualmindelig stærk. Så klipper vi den på læder. Klipper vi lige det til. Og så har vi jo simpelthen en sigtepind her. Og der kan man jo så gøre det, at man tager en tændstik. Bare med noget almindelig tape først, så lige sætter en tændstik på og går ud og skyder. Finder ud af, hvor man vil have den til at sidde hen. Og så når man har fundet ud af det, så skifter man ud til den her type. Sådan. Håber det kan bruges. Tak fordi I gik med.